fantastisk, det der. Det er jo ikke så godt. Kan vi lige give J.E. Contractors en hånd her, for det er et godt arbejde, det der. Det var... Ja, Jens, så jeg havde en hånd for det lykkedes. Hvad fanden er det for noget skidt, der bliver rundt? Ja, det er det. Og Jens var efter mig, der var det. Og alt det arbejde. Det var... Nej, det er helt godt.